royal besøg i Karise i dag, og der var ikke et øje tørt. Det er flot. For det var med Dannebrogsflag og privat chauffør, da Anne-Grethe Hansen skulle til ostehandleren. Og nej, hun er måske ikke så kongelig, men det er bilen. For det, der i dag er en NR 21 683, var i mange år en kongelig krone 9. Den har den historie, at den var tilknyttet kongehuset, der blev købt af dronning Ingrid. Dengang blev prins Joachim og kronprins Frederik kørt i skole i bilen. Nu har Anne-Grethe Hansens mand købt den. Den var blevet til salg igennem Mercedes-klubben. I dag kører han sin egen dronning rundt i bilen. Ja, lidt kongelig har man da lov at være. For når man er dronning af Karise, kører man ikke i hvad som helst. Når hun vil være ude at køre, så vil hun gerne køre en ordentlig bil, og derfor så bliver det sådan en her. Og den kan hun da også godt lide at blive kørt rundt i. Jo, bevares. Det kan jeg. Andre vil måske ønske, de var dronning. Det er noget flot. Vi skal da lige lov for. Ja, det var da alle tider. Ja, Anne-Grethe og Svend Åge Hansen er godt kørende. Den går op til 100 km på 7,6 sekunder. Og godt beskyttet. Armeret fra top til bund og med 2 cm tyk panserglas i dørene. Så de er vel nok skudsikre ved at gå ud fra. Er det fordi, der er nogen efter dig? Nej, det tror jeg slet ikke. Men der er lidt nostalgi i det. Han købte nemlig bare bilen for sjov, og normalt foregår det uden flag og uden musik, når Anne-Grethe og Svend Åge Hansen tager på indkøb i Karise.